Så vi spiller på en bane med navn Origin i Zombies. Og ja, det kunne så gå hen og blive hyggeligt, hvis det var. Derfor ikke havde det sådan noget. Fuck. Den inde? Nej. Hvor er den lander? Og du siger til fods, når du svømmer. Okay, men det skal lige på mig, Det er vandet til fods. Jeg skal ikke spille ind med. Hvorfor ikke? Kan ikke. Da. Jeg mister det. Jeg er så vi skal spille nyt. Hej YouTuber, velkommen tilbage til en part 2 i Don't Starve. Og ja, I kan så tydeligvis se, at jeg har ikke fortsættet det, som jeg har. Hej YouTube, og velkommen til Dry My Thing med Galaxy / Yusuf. Og vi skal så... Nej, hvad?